tog dig ud for at sætte rekord. Så pludselig blæste vinden alt for hårdt. Du vidste det ville blive farligt, så I prøvede at vinde. Men så startede din mareridt. Vejret sluger omkuld og drag på den kendres. En kamp for livet går i gang, når tingene de ændres. Du ligger derude i det kolde farvand, kæmpende for at redde alle mand i land. Jeg sender dig mine tanker, frustreret over at du mangler. Hvor blev du af? Hjertet skærer og det banker. Håbet leves, men tænkes hver dag. Hvor blev du af? Vi vil mindes dig og dig i tankerne vil vi have. Tænke på de fede stunder med dig, som ingen kan tage. Det kom som et chok, det var uforudsigeligt. En følelse af det bare ikke kunne ske. En tår på min kind og sammen knus så jeg vidt. Og alle sad parat med det seneste nye tv. Fulgte redningsaktion og alt tegnede godt. Elever hurtigt reddet og sendt til sygehuset. Men der manglede stadig en og alle græd vi slot. Vi håbede det bedste og du vil blive husket. Politiet får besked om en kendring 11. februar kl. 12:43 får din melding. 13 elever og 2 lærer faldet over bord. Nu ligger de og kæmper midt ude i Brasefjord. Redningsaktionen bliver straks skudt i gang. 4 helikopter i luften og redningsbåd i bølgegang. Paniske elever får besked på at svømme imod land. Det er for koldt til de kan vente på deres redningsmand. Vandets stævle blæser hver på 10 sekundmeter. Hurtig reaktion for livsuret, det tigger. Kæmp for livet, det er nu det gælder, og du er usikker. Cecilie viser heltemod ved ikke at være pivet. Kæmp for livet. Hun ser Karoline, hendes kræfter har opgivet. Og på en isflag, sådan hun tog initiativet. Det kom som et chok, det var uforudsigeligt. En følelse af det bare ikke kunne ske. En tår på min kind og sammen knus så jeg vidt. Og alle sad parat med det seneste nye tv. Fulgte redningsaktion og alt tegnede godt. Elever hurtigt reddet og sendt til sygehuset. Men der manglede stadig en og alle græd vi slot. Vi håbede det bedste og du vil blive husket. Den kører hårdhed, som taler om sikkerhed. De farer frem med anklager, har ikke nogen med lidenhed. Selvom man kan forstå, at sådan noget skal være på plads, går de alt for vidt og får mig til at føle mig utilpas. For folk må endelig ikke komme til at misforstå og bedømme ud fra ulykken, hvor deres børn skal gå. For denne skole giver eleverne mange gode minder. Dem vil de savne, men de har fået gode venner. Når man står sidste skoledag, jeg skal sige farvel. Nu ønsker jeg, at man bare kunne tage et år til. Årgang, husk på glæden ved dette år. Jeg er sikker på, at der er mange, der gerne vil støtte op, for denne episode har været hård. Årgang, husk på glæden ved dette år. Selvom det er svært, så med tiden læs alle sår. Ved der nogen, der tænker, kan vide hvornår. Det kom som et chok, det var uforudsigeligt. En følelse af, at det bare ikke kunne ske. En tår på min kind og sammen knus så jeg vidt. Og alle sad parat med det seneste nye tv. Fulgte redningsaktion og alt tegnede godt. Elever hurtigt reddet og sendt til sygehuset. Men der manglede stadig en og alle græd vi slot. Vi håbede det bedste og du vil blive husket.